Jeg hedder René, og jeg har et ønske til jul, og det er at finde en at tilbringe julen sammen med. Altså, der er jo nogen, de kan jo ikke engang acceptere en kat eller en hund. Der er bare nogle mennesker, der ikke kan med dyr, og der er nogen, der kan. Og så er der nogen, der er helt tosset, som mig. Jeg synes, at en pige godt kan blive en slags prinsesse her. Hun kan få et rigtig romantisk liv i et romantisk hus. Kører i baghaven og med mulighed for hest. Og så bor vi i nærheden af Svendborg. En slags af rus, vi har en bager, vi har en pizzeria. Så går der også tog. Hvad mere kan du drømme om? En landmand har dejligt træt, når han kommer hjem. Det betyder også glad. Jeg kan spille harmonika, jeg kan danse, jeg har en stationcar. Så har jeg min store passion, mine kaniner. Og så kan jeg lave mad. Hvis du vil have en kæreste, som er glad, kærlig, ligevægtig og sød, så er mig. Jeg ønsker mig ikke særlig meget til jul, men én ting, det var at finde dig.